Holm, hvad står der? Gentleman. Christian Camilo Rasmussen er 16 år og går på efterskole. I dag skal drengene lære at være rigtige mænd, gentlemen. Drengene skal selv stå for en 3-retters menu og lave matematiklokalet om til en romantisk restaurant. Prøv at se. Det jo ligner, at vi er i Pisa, ikke? Altså, det er jo helt... Det skal jo være helt præcis. Det skal være helt lige. Man kan ikke bare sætte det mest løst. Det skal sættes i med en nænsom hånd med kærlighed. Det skal være sådan, at de kan se, at jeg har gjort noget ud af det. Hun hedder Emma. Hun har brunt hår, krøller og cirka eller lidt mindre end mig og pæn pige. Jeg håber alt i alt bare, at vi har en hyggelig aften og lærer hinanden bedre at kende. Alt skal sidde perfekt. Jeg føler mig bedre tilpas, når jeg føler, at jeg selv ser godt ud. Jeg har valgt at tage noget på, som jeg ikke har på hver dag, fordi det er en speciel dag, føler jeg sådan lidt, at man godt må gøre noget ud af sig selv. De sidste detaljer skal på plads. I gang står pigerne og tripper. Også Emma venter spændt på sin kavaler. Nu er der ingen vej tilbage. Det er meget hyggeligt, synes du ikke? Jo, det har jeg. Nå, så lidt. Håber du kan lide det. Ja, igen. Du kan godt lide banæs også. Jo. Det er meget sød at snakke med og stille og roligt. Det er ikke sådan noget højrystende og noget, så det foregår i en god samtale. Vi snakker godt sammen, så jeg er meget positiv overrasket. Ja, tak for jer. Skal du så meget? Ja.